jeg laver lige en snap, fordi det er første gang, jeg skal tale for så mange mennesker og til et politisk topmøde. Så sig hej til snap. Jeg har 10 sekunder, det er mega lang tid. Sådan der. Så skal den bare lige sendes afsted, og så kører det helt af sig selv. Vi skal nemlig snakke om de unge mennesker, men først så kan det godt være, at jeg lige skal præsentere, hvem jeg egentlig er. Nu skal jeg finde ud af, hvordan den her virker. Som sagt, så er det første gang. Det er slet ikke den vej. Ej! Hvordan virker den? Den anden vej. Den her vej. Jeg trykker på den sorte. Stop lige tiden, Michelle. Det er snyd. Nå, okay. Men jeg synes til gengæld også, at det andet er super spændende. Vi kommer bare til at handle om noget lidt andet, fordi man kan sige, at det her det ved jeg ikke så meget om. Det her arbejder med unge mennesker. Nu er jeg der. Og så trykker jeg kun på den sorte. Sådan. Så er vi klar til at gå i gang. Det her det er mig. Jeg hedder Mia Bøjsen Benjamin. Jeg er uddannet skolelærer på den frie lærerskole i 2008. Så har jeg en diplomuddannelse i oplevelsesøkonomi og eventledelse. For et par år siden, så fandt bibliotekschefen fra Forbro Midtfyn Bibliotekerne mig nede i et radiostudie, hvor jeg var radiovært og journalist. Og da hun så også fandt ud af, at jeg kunne være sådan en aktiv medborgerskab, fordi jeg har været frivillig på Roskilde Festival som projektleder i mange år, så ansatte hun mig altså på Forbro Midtfyn Bibliotekerne i juni 2015. Derudover så har jeg været på de sociale medier siden 2006. Vi skal snakke om de unge, men hvem er de egentlig, de her unge? Ja, hvad er Generation Y? Jeg er spydspidsen af Generation Y. Jeg er nemlig født i 1981. Vi er den mindste generation, og vi er kendetegnet ved, at vi er internationalt orienteret. Vi er opvokset i et overflødigt samfund. Vi har altid fået at vide, at vi kunne gøre lige præcis og blive alt det, vi ville. Vi er netværksorienteret, og så er vi altså, som vi nok lagde mærke til, da jeg kom op på scenen, forholdsvis selvsikkerhedsættende. Derudover så er det også, der er generation til generation alfa, som vi kommer ned og snakker om. Generation Z, det er dem, som vi kalder de unge, og dem, som vi har rigtig, rigtig svært ved at få fat på. Det er den første generation, der er vokset op med internettets udbredelse. De er kendetegnet ved at være specielle. De er beskyttede, de er selvsikre, de er konventionelle, men de er også sindssygt pressede. De er resultatorienterede, de stiller høje krav til sig selv, og så dyrker de rigtig mange relationer, blandt andet på de sociale medier. Sidst men ikke mindst, så kommer vi til at skulle løfte generation alfa. De er født fra ca. 2010 til 2015. Det er de her babyer, som med stor garanti mange af dem har fået en iPhone i hovedet på et eller andet tidspunkt, fordi deres mor har siddet og tjekket sociale medier, mens de ammede dem. Sådan gør vi altså. Jeg håber ikke, de bliver skadet. Men alfa er jo altså den første bogstav i det græske alfabet, og det betyder også, at den her generation er altså helt grøn. Vi ved ikke ret meget om dem endnu, for de er ikke så gamle. De kendetegner ved at være overstimulerede, de er også beskyttet. Så skal de være omstillingsparate, fordi de har nogle forældre, som bevæger sig enormt meget. De har et væld af muligheder foran sig, og så er de vant til medinddragelse. De her informationer, dem har jeg fra Camilla Melsens helt fantastiske bog, Teknologiens testpiloter, som jeg også vender tilbage til. It takes a village to raise a child. Eller som vi siger i den populære ungdomsserie fra Norge, mennesker trænger mennesker. De her unge mennesker, de mødes i communities, og det gør de på internettet. Det, der fungerer i et community, det er, at en gør noget, så er der ni, der reagerer på det, og så er der altså 100, som sidder og kigger med på det. Men det handler om fællesskab. Hvorfor så lige YouTube? Hvad er det, vi synes, eller jeg synes, er så helt fantastisk ved YouTube? Jo, YouTube, det er jo, for at snakke bibliotekssprog, 99.4. Det er biografier, det er et menneskebibliotek, det er ægte mennesker. Man kan gå derind for at finde noget omkring sin identitet. Man finder nogen at spejle sig i, man finder inspiration, man finder tutorials. Man kan dyrke sine idoler, man kan fordybe sig. Og det handler altså om den fælles interesse, den fælles humor, den fælles smag og lysten til at finde et fællesskab. Men hvordan kommer vi så fra YouTube til det fysiske bibliotek? Hvad har det egentlig med hinanden at gøre? Jo, de her communities, dem skal vi give en platform in real life. Vi skal simpelthen lave biblioteksarrangementer, hvor vi giver de unge mulighed for at møde nogle af deres venner fra nettet ude i virkeligheden. Det skal vi gøre, og så skal vi samtidig dokumentere det og lægge det tilbage, give noget tilbage til menneskebiblioteket på YouTube. Vi skal nemlig lave biblioteksrelevant indhold, som de unge kan hente on demand. Og så skal vi lære de unge noget omkring digital dannelse. Vi skal simpelthen også lave nogle YouTube-tuner på.
Det her er ikke Justin Bieber koncert. Den her unge mand, han hedder Eiffel Miller, og i efteråret, der havde vi besøg af ham på Forborg Midtjylland-biblioteket. Der var over 1000 mennesker, som kom, unge mennesker, som kom med deres forældre, og tilstandene efter, at Eiffel havde holdt oplæg, var altså nogenlunde ligesom at være til en Justin Bieber-koncert. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Jeg viser jer det her klip, fordi når vi går ind på det her felt, så skal vi altså være gearet til, at det er noget mere rockstar-lignende forhold, end vi måske er vant til på bibliotekerne. Camilla Nielsen, hun har lavet 10 gode råd til, hvorfor vi skal hjælpe de unge med at blive digitalt dannet. Dem kan jeg se, at dem får I selv lov til at læse i bogen. Men hvis I kigger på dem, så kan I se, at rigtig mange af dem de ligger altså rigtig tæt op af bibliotekernes kerneopgave. Vi skal være rigtig dygtige til at hjælpe de unge, sådan, så vi får fokus på det menneskelige fællesskab. Og det er jo altså fordi, at vi skal huske sansningen. Det kræver mere high-tech. Hvis der er mere high-tech, så kræver det altså mere high-touch, altså at vi har hænderne på børnene. Men hvordan skal vi så gøre det? Jo, det har vi tænkt over nede på Forborg Midtfyn Bibliotekerne, og heldigvis så er Odense Centralbibliotek og Herning Centralbibliotek også gået ind i projekt BibTuben. BibTuben, det er bibliotekets YouTube-kanal for unge. Det er aktuel viden, det er influencers, altså de her idoler, som præger de unge. Det er community, det er digitalt og i virkeligheden, og så er det digital dannelse og kulturformidling. Det er, vi har kigget på noget, der hedder The Social, hvor de prøver at gøre det i England lige i øjeblikket. Det er BBC One, som har sådan nogle playlister inde på YouTube. Vi lancerede vores første playlist i mandags. Det gjorde vi i en playlist omkring skam. Vi havde et live arrangement nede på Forborg Midtfyn Bibliotekerne, hvor vi blandt andet havde været i Oslo og finde ud af alt det, som ikke var muligt at finde andre steder, fordi det var så nyt. Så der er altså mulighed for at lave noget aktuel viden, som vi kan formidle. Og det ligger altså inde på BibTuben derinde. Vi har også op i Oslo, i forbindelse med, at vi var oppe og lavede det her skam, mødt nogen, som i forvejen har lavet en YouTube-skole, så det vi også vil prøve at undersøge lige i øjeblikket, hvordan vi gør allerbedst muligt. Og for at det lige bliver sådan lidt ekstra liret, så tager jeg i weekenden til Oslo for at se, hvordan de holder deres guldsnyt, den som er svaret på guldtuben, altså YouTubernes årlige prisuddeling. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg vil sige, hvis I vil se mere om dem, så kan I altså finde mig og mit bibliotek på de sociale medier. Og jeg vender på fadet.